Hej, jeg vil lige vise jer denne fine bæresele fra Love Radius, som er en af de klare favoritter herhjemme. Nu har jeg testet en del bæreseler, men jeg synes, at den her støtter super godt. Men får du lidt? Og han sidder altså bare super godt i den. Der er sådan en pude forneden, som de små nyfødte kan sidde på. Jeg synes, at det gør, at han ikke har helt så spredte ben i den, så han sidder lidt mere som en frø. Så det er lidt bedre for hans skrøbelige krop. Så har den her hætte, som er kendetegnende for lige præcis det her mærke. Ikke at det er derfor, du skal købe bæreselen overhovedet, men jeg synes, den er ret fin. At man lige kan have lidt skygge, eller lidt afskærmning for vinden. Så har den til de helt små den her ekstra støtte op ved nakken, så hovedet ikke falder bagover. Og ellers så er den jo bare fin i farverne og har en god polstring på de her skulderseler, og den lukkes bagpå sådan der med en op for oven og en for neden, så man nemt at klikke i. Og som mor til flere børn, så skal det nogle gange gå lidt stærkt, og så er det her altså en af mine favoritter, fordi den er så hurtig at tage på, og fordi han bare sidder super godt i den. Så klar anbefaling herfra. Hej hej.